Jeg lå her. Altså, sådan, ja. Lige her. Så kommer de ud og siger, at nu har hun lagt i kunstig koma. Lige om lidt, så kommer de ud af bagdøren. Så har vi cirka 5 sekunder til at kysse hende på panden, fordi hun skal på operationsbordet med det samme. Det eneste, jeg kunne bevæge, det var faktisk at tage hånden op lige for at få noget vand, eller jeg kunne lægge hovedet til den ene eller anden side, når jeg sover. Lauras første løft. Jeg gør det. Mit endelige mål er sådan for at sige, at nu er jeg igennem det, da jeg skal lave sådan 1/7 Ironman. Det ville også bare være sådan let at sige, at nu er jeg i hvert fald tilbage til det, jeg var før, og hvis ikke mere end det, jeg næsten var før. Jeg kan godt. Det er en lun sommermorgen i juli 2021, da 15-årige Laura Vestergaard kører på sin Puch Maxi i udkanten af Brønderslev. Hun er på vej til træning. Så kigger jeg for at køre, skal til at køre over, men ser bare bilen lige ude i siden sådan øjnene. Følelsen af braget og kroppen, hvordan det ligesom trykkede kroppen. Jeg lå bare der og kunne slet ikke kunne mærke noget fra navlen og nedad. Det var helt, helt surrealistisk at ligge der lige pludselig. Altså for bare 2 minutter siden, der kørte jeg, og der var ingenting galt. Laura ser ikke bilen, og hun overholder derfor ikke sin vigepligt. Politiet ankommer hurtigt til ulykkestedet. De ringer til Lauras far. Og så lige pludselig står Michael bare i døren og råber på mig. Ja, og siger, at Laura var ude for en ulykke, og hun er i bevidsthed, og vi skal derud. Og så kører vi. Køreturen fra hjemmet til ulykkestedet er 14 km lang, og i bilen når forældrene at tænke mange tanker. Man tænker det værst. Man tænker, hvor skadet er hun? Og er hun skadet? Hvad er hendes perspektiver så for fremtiden? Da vi så kommer derud, så holder der nogle biler, og så kan jeg jo se, at der ligger en person længere fremme. Så der er det også bare, ja, der kan jeg bare huske, at jeg råber stop, og jeg bare løber ud, og så ser Laura ligge der. Og egentlig ser rigtig pæn ud, der er ikke blod og alt muligt, men hun ligger, og så ligger hun bare og kigger op på mig. Så, mor, jeg vidste, du ville se sådan her ud. Og så slap noget af, mor, ligger hun og siger. Og så kan jeg huske det der med hendes ben. Jamen, de er dobbelt størrelse begge to, og ligger i meget mærkelige stillinger. Så der tænker jeg, okay, det er alvorligt det her. Min første reaktion, det var bare til min mor. For jeg vidste, hvordan hun ville reagere, hvordan det der med, hun bliver helt ked af det. Åh nej, hvad er der sket? Og det eneste, jeg tænker på, det er at berolige hende og være sådan, rolig, det hele skal nok gå. Jeg ligger bare der fuldkommen udlagt, men det hele skal nok gå. Vi kommer ind på sygehus om lidt. Der er ikke hænder nok, så der er vi nødt til at hjælpe til. Så det er jo også noget, der sidder i en. Ja, hun skriger der, hvor vi selv skal bære hende op, ja. Der går det op for mig, hvor voldsomt det faktisk egentlig er. Jeg kører med i ambulancen ind, og du kører så i bilen bagved. Ja. Altså, den kører meget stærkt, den ambulance, med fuld udrykning. Og så kan man se, at da dørene bliver åbnet op, så står der 8-10 folk derinde. Og der får jeg ondt i maven og tænker, shit, altså. Og så kommer du lige bagefter. Og det, der så sker, så kommer de ud og siger, at nu har hun lagt i kunstig koma. Lige om lidt, så kommer de ud af bagdøren, så har vi cirka 5 sekunder til at kysse hende på panden, fordi hun skal på operationsbordet med det samme. Laura bliver opereret i 10 timer. Skaderne er omfattende. Hendes bækken er brækket fortil og bagtil. Venstre hofte er ude af led. Hendes lårben, underben, ankel og hånd er brækket. Venstre skulderblad er flækket, og hun har slået flere torntappe af rygvirvlen. Laura har desuden store indre blødninger. Det var lange 10 timer at sidde i et lille bitte rum ude på sygehuset. At de kom ud et par gange undervejs, ikke? Og fortalte, at nu havde de fundet et brud mere, et brud mere, et brud mere, men at hun var stabil, og de ville blive ved med at operere på hende, så længe de kunne. De vækker hende stille og roligt, og tallene ser ikke så gode ud. Hun har jo mistet meget blod, de havde givet hende meget blod, men hun havde en blodprocent på under 3, så der løber de afsted til blodbanken igen og kører varmt blod ind, for hun har også været nedkøle på det tidspunkt, så de skulle have temperaturen op, og så skulle hun jo så have mere blod. Så det gik de første timer med på opvågningen. Jeg kunne være vågen i 2 minutter, og så kunne jeg sove i 2 timer næsten. Så jeg husker ikke noget fra det første døgn overhovedet andet, end jeg lige vågner 1 gang. Laura er sengeliggende 23 timer i døgnet de første 6 uger. Det var meget svært. Og meget den der med, at især i starten på sygehuset, det der med den første uges tid, det der med, at det eneste, jeg kunne bevæge, det var faktisk at tage hånden op lige for
at få noget vand, eller jeg kunne lægge hovedet til den ene eller anden side, når jeg sover. Lauras første løft af højre ben. Jeg gør det. På sygehuset beslutter Laura sig for at sætte et mål. Hun vil gå rundt om juletræet 5 måneder senere, uden krykker. Jeg fandt også bare ud af, at den eneste måde var bare, at hvis jeg skulle tilbage igen, jeg kunne ikke bare sætte mig ned og så sidde og have ondt af mig selv. Og det må man også gerne, og det har jeg også haft. Men jeg blev også bare nødt til at kæmpe og se, om nu sker der noget godt. Jeg er faktisk på vej videre. Laura er indlagt i 3,5 uger. Så får hun lov til at komme hjem, hvor hendes mor står for plejen. Laura, der plejer at dyrke sport 12 timer om ugen, er i begyndelsen bundet til en kørestol. Det var svært, det der med, at man kunne ikke være sammen med ens veninder på samme måde længere. Det var virkelig, jamen det var så mærkeligt ikke selv at kunne noget i forhold til, at jeg hele tiden jeg var så selvstændig før og gjorde så mange ting selv og hele tiden var i gang. 12 uger efter ulykken skal Laura have at vide, om hun må støtte på begge ben. Inden samtalen med lægen har hun desuden fået foretaget en CT-scanning, fordi hun mistænkte, at hun havde fået brok efter ulykken. Hver gang jeg skulle tisse, så ligesom som om, at det bulede ud af min mave. Og det var voldsomt, også fordi den trykkede så meget, at det der med, den forhindrede mig helt. Jeg kunne ikke ligge på maven lige pludselig. Jeg skulle tisse hele tiden, fordi den fyldte så meget. Samtalen med lægen tager en alvorlig og uventet drejning. Og så kommer vi ind, og den her læge, der kigger meget alvorligt på os og siger, at ja, det ser ikke så godt ud. Og jeg tænker, hvad snakker han om? Altså, vi skal jo forhåbentlig have videre nu. Nu må hun støtte på det her ben og komme op og genoptræne. Så får vi jo at vide, at hun har en kæmpe cyste, som er vokset til næsten 14 gange 19 cm. Tumor bruger de også ordet. Og det første, de gør, det er det her med, at jeg skal undersøge, om den er godartet eller ondartet. Og jeg kunne slet ikke forstå det, du ved. Jeg sad bare og ventede på, om jeg måtte gå, og det var sådan helt chok. Og mit hoved kunne slet ikke forstå, hvor voldsomt det egentlig var. Det var hårdt, og det var lige før, jeg synes det var hårdere end ulykken. Det skal vise sig, at det lægerne mistænkte var en tumor, er det ekstremt sjældne fænomen kaldet fetus in fetu, altså rester af en ufødt tvilling, som Laura har gået med hele livet. Det sker for 1 ud af 500.000 personer. Det var sådan en lille en, jeg var medfødt, og så på grund af ulykken var den jo så blevet så stor med så meget væske. Jeg synes, det er lidt ulækkert at tænke på, at man har haft sådan en i maven. Og jeg kan bare huske det her med, det kan bare ikke være rigtigt. Hvordan kan det her ramme? Altså, det var så surrealistisk. Og jeg fik nok sådan, jamen, hold da op. Hvis det her kan ske oveni, hvad kan så ikke ske? Altså, jeg kunne godt mærke, at puha. Og det var da nok også derfor, det var endnu sværere for mig, det at give slip bagefter. Altså, man har godt nok lyst til bare at putte hende ind i et rum, og så var hun der. Det var bare hårdt, at nu er det en operation mere. Nu skal jeg ligge i seng i en hel uge mere. I tiden efter er både Laura og hendes familie påvirket af det store bump på vejen. Men der sker også gode ting. I oktober, 3 måneder efter ulykken, får Laura grønt lys til at støtte på begge ben. Første gåtur. Hen til kørestolen. Hen til kørestolen. Og nu siger jeg også til, hvis du begynder at miste fodfæste. Ja. Det er i december, 5 måneder efter ulykken. Laura går til genoptræning 2 gange om ugen, og her gør hun store fremskridt. Laura, hun er jo nem. hun vil jo så gerne. Og det er jo selvfølgelig også nogle gange det, der er lidt udfordringen. At nogle gange, så kan man også komme til at ville det lidt for meget. Så det er også nogle gange det der med lige at holde hende lidt hen. Hvor Laura, du kører 3 omgange til begge. Genoptræningen går langt bedre end forventet. Allerede nu ved Laura, at hun med få uger til juleaften godt kan gå om juletræet uden krykker. Derfor har hun sat sig et nyt og ambitiøst mål. Mit endelige mål er sådan for at sige, at nu er jeg igennem det, da jeg skal lave sådan en 7. del Ironman, hvor jeg skal svømme lidt over en halv kilometer, og så skal jeg cykle 26 kilometer, og så løbe 6 kilometer. Laura sætter datoen til 5 måneder senere, nemlig den 22. maj. For at det kan lykkes, kræver det, at genoptræningen fortsætter med at gå godt. I og med, at Laura hun har multitraumer, ikke? Så er der selvfølgelig også flere ting, der skal tages højde for. Og så afhænger det af, hvordan hun responderer på træningen og hendes smerter. Hun sætter sig et mål, og så gør hun det. Hun er virkelig en fighter, og det har hun altid været. Okay. Til juleafslutningen med fodboldholdet er Laura med på banen. Jeg går mest på banen og løber det, jeg ligesom kan.
Men det er skønt bare at kunne være det med, som jeg nu kan. Ikke? Ellers tak. Bare ikke spark mig over benet. Selvom det er på min egen måde, så er jeg stadig hele tiden med, og jeg er ligesom en del af fællesskabet, og kan få lov til at være, ja, fight lige så meget-agtigt. Veninderne er ikke i tvivl om, at hun nok skal nå målet om at gennemføre en 1/7 Ironman inden sommer. Jeg synes, det er virkelig sejt, at hun ligesom sætter et mål for sig, og at, ja, at hun... Ja, og det er bare typisk Laura at ville se noget vildt noget. Og det er vi helt sikre på, at hun kommer igennem det. Altså, ingen tvivl. Nej. Juleaften når Laura sit mål om at gå rundt om juletræet uden krykker. De næste måneder står den på træning frem mod den store distance i maj, hvor hun vil gennemføre en 1/7 af en Ironman. I dag er det den 27. februar, og jeg har lige været til min første fodboldtræning. Og mega fedt, men man kan godt mærke, at kondien den mangler. Så i dag er det den fredag den 11. marts. Jeg skal på træningslejr med fodboldholdet, så det bliver lidt spændende, om jeg kan holde til det hele. Og både benene og ja, kroppen, hvor det hele kan holde til det. Kom så! Den starter! Ja, der er gang! Den 11. marts! Og vi spiller fodboldkamp! Laura har også fået sig et nyt køretøj. Jeg havde jo en Puch Maxi før, som var den store drøm, men nu her efter ulykken, så ved jeg ikke. Men den er lidt mere større, og den er nemmere sådan at styre og sådan nogle ting. Jeg sidder lidt bedre på vejene, så er jeg føler mig mere sikker på sådan en her. Til at starte med, det tænkte jeg, at jeg skal aldrig cykle igen. Jeg skal aldrig på en knallert igen. Men det var også trælt nok at se alle veninderne, de kører rundt, og hvis jeg hele tiden skulle køre. Så... I starten der havde jeg det godt nok skidt, og hun skulle fortælle præcis, når hun kørte der og derfra, og hvornår hun var der. Og... Der havde vi jo også en snak med Laura om, at det kan godt være, at hun har det drive og den vilje til at komme i gang. Men vi havde jo også lige nogle ting, som vi skulle igennem. Okay. Så det er også, det må hun jo så acceptere, hun er nødt til at lige at kommunikere med os, inden hun bare drøner afsted. Jeg gik engang 2 dage, så tror jeg, jeg havde tømt tanken igen, fordi jeg havde bare kørt rundt. Det var det der, den frihed, der bare det der med, både med, at jeg bare kunne følge med dem, der var vi på lige fod, altså. Det er torsdag den 17. marts i dag, og jeg skulle og løbetræne for første gang udenfor. Nu er det den 27. marts, og jeg skal flyve med klassen til Dublin og være en hel uge. Det bliver spændende, så om benene de kan holde sig til gåtur, vi skal have, og det bliver bare en mega hyggelig tur. I dag der er det søndag den 10. april, og vi er i Spanien. Så har jeg lige fået været på min tredje løbetur her i Spanien. Løbeprogrammet, det bliver godt nok hårdere og hårdere nu. Men det er fedt, fordi jeg kan mærke, at der sker noget, og hver løbetur gør, at jeg bliver mere klar til mit mål. Ulykken får Laura til at genoptage sang efter flere års pause. Mens ulykken ligesom har stået på, og alt det genoptræning her, så har det været svært at dyrke sport og sådan noget, men så for stadig at kunne føle mig som mig selv og bruge min krop bare på en anden måde, så jeg ligesom kunne synge. Og jeg har lige været ude her til X-Factor pre-casting ting. Vi krydser fingre. Hun har altid været en fighter. Hun har altid været en pige, der bare vil og gør tingene. Nu vil hun det, nu vil hun det. Nu har jeg lige været inde til kontrol. Benene er helet, og ja, jeg er helt, og jeg skulle gerne være klar. Og nu er der altså kun 3 uger til, at jeg skal lave min 1/7 Ironman. Det er Lauras store dag. Den dag, hun har trænet op til i månedsvis. Nu skal hun svømme 550 meter, cykle 26 kilometer og løbe 6 kilometer. Jeg er mega spændt og håber bare, at det kommer til at gå helt vildt godt. Løbeturen tror jeg er den, der bliver mest hård, og så må vi se, om jeg så kommer til at kravle de sidste 2 meter, så kommer vi stadig i mål. Det er fedt for hende at være nået hertil også, fordi det har været en hård kamp. Så nu er det lidt, nu skal det her punktum sættes for hende, og det er hun også bare så opsat på. 23 sekunder.
Hvad tænker du? Det gik i hvert fald 5 minutter hurtigere, end jeg selv havde troet. Nu er jeg bare klar til cykelturen. Sådan skal. Undervejs på cykelturen må Laura holde pause for at aflaste benene. Imens samles venner og familie for enden af cykelturen. De er klar til at hæppe på hende, når hun skal gennemføre den sidste og mest krævende distance. Løbeturen på 6 km. Den der kamp, hvor hun har kæmpet for at komme op og kunne gå. Og, bare det til jul og se hende rundt om juletræet, hvor vi troede, at hun dårligt ville kunne gå. Ikke? Det har været fantastisk. Og fra dag i dag, hvor hun lå og bare kunne bevæge to tæer, og så se hende i dag, det er meget stort. Det er mega fedt. Nu skal vi til at løbe, så det er nok den hårdeste del, og det er jeg mest spændt på. Men cykelturen er dejligt den overstået nu. Hvis alle løbere lige kommer herhen og gør klar til at løbe. 3, 2, 1, nu! Flere løber med for at støtte Laura, og på sidelinjen er der også opbakning. Løbeturen er hård for Lauras hofter og ben, der ved ulykken for under et år siden fik adskillige brud. Flere gange må hun gå. Hjemme hos Laura venter endnu flere på at se hende sætte det endelige punktum. I 10 måneder har hun kæmpet. Nu passerer hun målstregen. Det er mega fedt. Det er ikke andet, der kan beskrive det, end det er bare mega fedt. Helt overvældende. Jeg har det bare godt. Og nu glæder jeg mig bare til efterskole næste år og en mega fed sommer. Er det boblevand her? Det er jo helt fantastisk, at det mål, hun satte sig, og som hun egentlig før ulykken altid har snakket om at lave en 7. Ironman. Det var bare et eller andet, hun gerne ville, og hun har holdt fast i det. Ja. Det er helt surrealistisk, og så fedt, og det er bare dejligt.